Hos FunFirst tilbyder vi mange forskellige former for teambuilding og firma-events. Vi kan skræddersy den løsning, der passer bedst til jer, om det er et indslag til sommerfesten eller generelt teambuilding. Vi ved, hvor vigtigt et godt arbejdsmiljø er, og derfor vil vi altid tilpasse oplevelsen præcis ud fra jeres ønsker og behov. Vores mantra er, at vejen til målet skal være sjov og vække glæde, da glæde skaber åbenhed, og åbenhed skaber rum for læring. Læs mere om præcis hvilke oplevelser vi tilbyder på vores hjemmeside funfirst.dk eller kontakt os for en uforpligtende snak.